klassen er nok til, at Svangerup vinder matchen og kvalificerer sig til superfinalen. Men sidste stik blev taget af Martin Smolinski. 3 point til Grænsted Smolinski, 2 point til Leon Madsen, 1 til Norbert Kosicic. Svangerup vinder årets sidste hjemmematch. Bliver slutcifret, og i og med at Holstebro også tabte i aften, så er Svangerup altså sikker på superfinale. Stort tillykke.